Vi skal være enormt alert. Det er tungt, når vi starter med diminuendoet, så kommer det op i tempo. Nu kan være lidt kraftigere og lidt tættere ved stolen. Ja, det er rigtigt det der. Dum dikker dikker dim bam bim bim dikker dikker dim bam bim bikker dim. Umiddelbart tror man jo bare, at det er en vals, men altså, der ligger så mange lag, der er så meget sarkasme, og der er så meget skjul, og han citerer sig selv. Fra sin cellokoncert er der citater, og man kan mærke den fortvivlelse, der er i det. Og den der altså, næsten vrængende sarkasme, der kan være i. You have to make this look also like machines. Can I start with this one machine? It's like a locomotive. Can you be a little bit more involved with it? But use the physique. Great, thank you. And when you do the retake, can it be in a circle? Mange af de der ting, der bliver lavet i den, skal laves effektfuldt, men også med ironi. Det er virkelig det ene af Stalins femårsplaner, vi er i gang med her. Og der er en maskine, der laver sådan, og så er der en, der laver sådan, og en, der laver sådan. Og vi ser, hvordan der bliver arbejdet i femårsplanen her. Vi er ved at industrialisere det. Og det er selvfølgelig en stor sarkasme, ikke? Tim Frederiksen, han er jo vores højt værdsatte professor i bratsch og kammermusik. Han er i virkeligheden meget mere end det. Fordi for det første, om det er stryger eller ej, er ikke så vigtigt. Det, som strygerne kan lide her i huset, det er, og det kan alle musikere lide. De kan lide, at en mand med han har håndværket i orden. Han har selv været der, hvor de er. Og det har musikere utrolig meget respekt for. Skulle du bruge en lille smule mere bue i dit spiccato? Prøv at bruge en anelse mere bue. Samtidig med, at du kommer fra luft, måske en lille smule mere. Det lyder bedre. Det lyder bedre, når du gør det. All right, 38. Okay, it's too perfect, but it's too loud. Okay. So really, okay, we're slow. We're too slow. It's not the tempo. Udadtil så skal det jo virke mekanisk det her, den her vals. Men vi skal finde lagene, og det er jo. Det kan være svært lige at finde ud af. Der er alle de tekniske ting, hvordan vi gør spueteknisk og sådan. Så er der, hvordan vi fraserer, og så kommer det der. Hvad er det? Er det koldt, eller er det passioneret? Eller, udover at man har svære ting, man skal spille, så skal man altså også være enormt tjekket med, hvad er det for en rolle, og hvad er det for karakter, musikken har på det her sted? Og er det sarkastisk, eller gør det virkelig ondt, så man kan høre det? Og, kan det gøre mere ondt? Endnu mere sørmodigt. Det skal bare ikke miste tempo. Nej, jo, kun lige til sidst. Og alle dine første fingre, de skal også være grædende. Det første, jeg gør, det er jo selvfølgelig at arbejde med hvad skal man sige, selve kvartetmaskinen, hvad det er, vi skal gøre instrumentalt, og det kan være den rigtige fingersætning, det kan være den rigtige buestrøg. Buestrøget, det er jo det, der laver vores artikulation, det er teksten. Det kan være balancen imellem stemmerne, hvem er solo, hvem har akkompagnement. Men det er jo så selve at få maskinen til at fungere. Det næste skridt, det er at finde alle de der små detaljer, som har dels med teknikken at gøre, men også med udtrykket at gøre.
som er med til at forstærke det overordnede udtryk, det vi vil frem til. Og der kommer så det, man begynder måske at snakke om, hvad det er for en følelse, der skal være i det, eller hvad det er for et billede, vi skal have, eller hvad det er for en rolle, hvad det er for en karakter. Og der gør jeg tit det. Altså, hvis der er et eller andet, så vender jeg tilbage til det flere gange, gentager det. Og det skal være sådan noget, som er nemt at relatere til, som er emotionelt. Fordi det er sådan nogle holdepunkter. Så har man sådan et holdepunkt der, og man har et holdepunkt der og der. Og det kan være, at der skal vi være fortvivlede, der skal vi være blå, eller der skal vi være Stalin i det her tilfælde, eller hvordan det er. Og så har man de der, og det, når man så kommer i selve forløbet, så har man de der punkter at holde fast i, i stedet for at tankerne flakker, om man nu kan spille. Og der vil jeg have den der sådan en klang, som kommer svævende i luften. Den kommer ude fra Sibirien, og den har det er en lang tone, men den har altså sådan en dybde og et indhold. Vil du prøve at vende strøget? Og lille crescendo. I celloen. Det er næsten ingenting. Men sådan, det kan jo laves på utrolig mange måder. Speed. Ja. Og så med den lille udvikling, der bliver vibratoet hurtigere og hurtigere. Stryg, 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 stryg. Op til forsiden. Hurtig vibrato helt med. Det er den, ja. Detaljerne er det, der skaber helheden. Detaljerne styrker helheden. Og når de er på plads, så bliver det totale output, der kommer i et ensemble, det bliver stærkt. Dim. Gå fremad. Lille smule mere levende venstre hånd, og have mod til at komme hver gang. Dim. Samme sted en gang til. Så tænker man jo trioer, kvartetter, kvintetter og sådan noget, men der skal man huske på, at kammermusik, det er også et begreb for, at man overhovedet kan spille sammen. Man taler også om, at man spiller kammermusikalsk i et stort orkester. Så det han gør, det er, at han tager de studerende, og så lærer han dem simpelthen med et flot ord at lytte. De sidder pludselig i et rum sammen med medstuderende, og så kommer de med hele deres erfaring fra hovedfag, og de kommer så over og sidder sammen med andre, og så skal det pludselig spille sammen. Når jeg oplever med de unge ensembler, første og anden års studerende, at de bliver fanget af det, så begynder jeg jo at tænke, at er der en mulighed for, at det her også er et ensemble, som eksisterer, når konservatorietiden er færdig. Jeg begynder sådan at lægge en plan, og så tænker jeg også samtidig på, hvad kan vi gøre for, at de opbygger et repertoire, så de har noget at trække på, og så kan komme ud og spille koncerter. Og det mest, hvad skal man næsten sige, mest lysende eksempel på, det er jo den danske strygekvartet, som jeg begyndte at arbejde med. Jeg tror kun, der var en af dem, der var kommet på konservatoriet. De andre var jo før konservatoriet. Asbjørn Nørgaard, han har senere refereret, det var altså en meget, meget speciel oplevelse den første time, fordi vi brugte altså 3 timer på en halv side, og vi gentog. Og sådan. Og jeg kunne allerede dengang, der kunne jeg se det der. Det kan blive til noget helt særligt. Og så har de jo holdt ved lige siden, og jeg er i dag en af verdens bedste strygekvartetter. Sådan. Og så kan du spille det på en måde. Så du sender den lige over i hende. Ja. Så er der virkelig, man fornemmer, at det der, den kommer. Vi skal have en. Når vi er i øverummet, så skiller vi maskinen ad. Det er maskinrummet, vi er nede i. Vi er nede og laver alle detaljerne. Og så har vi helt heroppe på toppen, der har vi konkurrencen, vi har koncerten, vi har performance. Men der er et mellemlag imellem maskinrum og koncert og konkurrence, hvor man kan kalde det flow. Og der beskæftiger jeg mig også rigtig meget. Men i begyndelsen, når vi arbejder, så er vi 100% i maskinrummet. Vi skiller simpelthen musikken ad. Og spil det med utrolig ekspressivitet. Og pludselig er vi det er den lille solstrejf af klassisk musik, der kommer midt i det. Og selvfølgelig er det sørgmodigt, men det er almindelig klassisk musik, og det skal lyde som et stykke af Schubert eller Schumann.
Hvis du nu er rigtig fræk, Kaja, så kommer du en 128. del for tidlig med C'et. Så så du kan nå bam. Tim Frederiksen, han havde en karriere både på violin og bratsch, i orkester og som kammermusiker, for eksempel i den danske strygkvartet, der rejste over hele verden i mange år. Jeg ville godt dengang måske have vidst lidt mere om det, jeg ved i dag, med at man arbejder, men man skal også forberede præstationen, performancen, koncerten, konkurrencen, indspilningen osv. ved at være i flow. Det synes jeg ikke, jeg dyrkede nok, og jeg synes heller ikke, jeg dyrkede nok det der med at have de der oaser, hvor man relaterer til. Jeg har oplevet, når det gik godt, at man var i det der flow, og alt, hvad man gjorde, var rigtigt og fint løs. Og det er jo fantastisk, når man er i flow, så laver man ikke fejl. Men jeg synes, jeg vil godt have vidst dengang, hvordan jeg hurtigere kom ind i det flow, ved at have haft det der, jeg ved, at jeg skal fokusere på de steder. Ikke på noget, der er svært. Hjernen er for langsom. Den kan ikke løse det i den der situation, når det går stærkt. Men det der, man har enkle ting. Her føler du begejstring, og her er du Don Giovanni, eller farven er rød, og fortvivlsen er stor, eller alle de der. Fordi det hele det der, det er det, vi hele tiden henter ud i musikken. Det er liv og død og alting. Men jeg vil godt have haft det sådan systematiseret lidt, i stedet for intuitivt, at det var sådan. Jeg synes, der var tryk på, når man skulle spille, specielt nogle af de der store, vigtige koncerter. Jeg blev nervøs, og jeg havde oplevet det der, at tankerne kunne flakke, og så underpresterede man. Der ville jeg godt have haft den der pindkode. Jeg ved, hvad det er, hjernen skal koncentrere sig om. Fysisk performer man også stykket. Man må ikke se ud, som om man bare rapporterer det, der står i noderne. Men man er nødt til at være musikken. Man er nødt til at gøre det så stærkt, føle det så stærkt. Hvis tilhørende, de sidder måske mange rækker nede, hvis de skal have den store oplevelse af det her fantastiske værk, så de er nødt til at være så stærkt involveret i det, før det kommer ud. En af de ting, vi også arbejder med, og det sker næsten allerede nede, med det samme nede i maskinrummet, men også i flow, at man bruger kroppen til at vise. Og der er ikke nogen dirigent, det er os, der viser det. Ofte er det jo først violinen, som giver en tydelig indsats, og så begynder vi. Men der er også et eller andet med undervejs, hvis man ser, at kroppen er med til at vise musikken, og det kan være helt fremme, man er lørt og agiteret, eller man er drømmende og sådan, men kroppen er med, så har man kan mærke det, og man har det ud af øjenkrogen, og det gør, at fordi i virkeligheden er en strygekvartet er jo en organisme, det er en enhed, som har med fire personligheder, det er fire, og når det er rigtig gode strygekvartetter, så er det jo fire store personligheder med stærke kunstneriske viljer. Og det der, at man samtidig, så gør vi det til en enhed. Og det bliver jo så stærkt, når der er fire mennesker bag det. Everybody use the body to show. Show with the body. Det er en demokratisk proces, det her. Det er alle er vigtige, når vi spiller kammermusik. Derfor skal de bruge kroppen til at vise, hvor de er hen. Og hvis en gerne vil det, så gør man en lille ekstra, og så de andre følger med. Når de er inde i musikken, når de er i flowet, så gør de det automatisk. Man prøver også at lære sig der med at præstere, sådan at det visuelt også ser godt ud. Eller, altså som kombinerer det, vi spiller med bevægelse og krop. Og, som faktisk gør spillet meget nemmere. Ja. Hvis man får lidt kroppen med, og det er også sjovere egentlig, så er det ligesom... Ja. Strygeinstrumenter, det er de læringstunge instrumenter. Det tager så uendelig mange år at lære. Og alene det at mestre det sådan nogenlunde teknisk, det koster så meget. Og der er lidt med i kammermusik,
Ikke fordi sådan en primostemme i en Beethoven-kvartet kan være meget udfordrende, men vi kommer alligevel relativt hurtigere ind i det, det hele drejer sig om. Ind i substansen, fortolkningen og hente det ud af musikken, som er gemt imellem linjerne, gemt under og det der, altså der, hvor de store følelser kommer fra. Der ligger den der lange tone, som skaber den der utryghed og ensomheden og angsten. Lidt ned. Sænk den lidt. Det drejer sig jo om at finde det. Kom ind i det. Kom ind og blive en del af det uhyggelige budskab, der ligger i det her fantastiske værk. Der kommer de der tre virkelig skæbnesvangre akkorder i de tre understemmer. Det illustrerer jo, at KGB banker på døren. Det er endnu en, der skal hentes. Not that, that, that. So you have to do down bows, and it has to have a really threatening character. Bom bom dum bom bom dee dee. There's a tension, and it goes into that. Could we try the first one of them from you? No, you're too active. It takes more time. Din din din. Yeah, and also when you do yum bam bam, it's such a physical thing to do. And feel the tension. Rum, bam, bam. One, two, three. One, two, three. One, two, three. That's much better. Vibrato, det er sådan et af vores værktøjer, vi bruger til at lave udtrykket. Og det må aldrig være det samme. Det skal hele tiden være i forhold til det. Følelse til den stemning, den atmosfære, vi prøver at lave. Hvis man bare spiller med det samme udtryk, enten uden vibrato, sådan koldt, neutralt, eller man spiller med utrolig meget vibrato. Hvis man gør det hele tiden, så kommer der ikke de farver frem, som skal være. Så Og vibratoet, det laver de der farver, og vibratoet er vel det nærmeste, man kan komme til det, man har på hjertet. Lille vibrato hele tiden. Lille vibrato. Intimt. Græd for dig selv. Og Nicola, du sørger for, at du holder puls over hos dig hele tiden. Og legatissimo, når der ikke er stødt. De brede fjerdedele i årti. Så tager det momentum. Bevæger. Så sætter du tempoet. Du ikke lave ritardat. Med vibrato samtlige fjerdedel. Og så væk. Ingen vibrato. Koldt. Buen, der stryger. Den laver klangen. Den her, der vibrerer, den laver udtrykket. Og i den klassiske musik, så skifter udtrykkene så utrolig hurtigt. Hele tiden.
lille hurtig vibrato, specielt i slutningen. Det er en meget enkel, sørgmodig melodi, hvor man skal have en oplevelse af, at man nynner det. Hvor der er eftertænksomhed. Der skal man bruge en lille bitte smule vibrato. Og ekko. Det kan godt være, at vibratoet er koldt. Det er den stemning, man vil skabe. Det kan også være, at det bare er uskyldigt, rent. Den helt rene lyd, hvor der ikke er noget, der sådan diger omkring. Det er bare helt rent. Little bow, little bow, now bow. Small vibrato. Really long. Let it fade up, Peter. And don't move. Just sit a long time and see how long you can keep the audience before they start. Keep it. Wait. Nobody dare breathe if you do it like that. Jeg snakker nogle gange, når vi arbejder med intonation, om det er rent i en strygekvartet, at man er nødt til at temperere sin intonation. Vi har jo det, at vi stemmer i rene kvinter, og det vil sige, at spændet imellem den højeste streng og den dybeste streng er faktisk lidt for stort. Et klaver, der kompenserer man for det ved at de nærmer sig. Og et klaver, det er sådan næsten rent hele tiden, men det er aldrig helt 100% rent. Det er ikke sådan, at man pludselig hører den der række af overtoner komme ud af en akkord. Det kan man i en strygekvartet, og så er der sådan nogle faste regler, at når man gør det, fordi der tonerne er afhængige af hinanden sådan her, de ligger ind over hinanden. Så for eksempel hvis man har en dur-terts i en akkord, så er man nødt til at temperere den nedad. For ellers, hvis man spiller den høj, hvor man normalt sådan tit gerne vil spille den, så forsvinder overtonerne, og så kommer ikke den der helt fabelagtige, rene lyd, der fylder et rum. Det ses i relation til det, vi kalder de løse strenge, altså det vil sige, de strenge, der er på instrumentet, uden at man sætter fingeren på. For den kan ikke flyttes, men fingrene kan jo hele tiden justere små, lidt op, lidt ned. Man kan bruge timer på det, og nogle gange har man sådan en fornemmelse af, at man forstår lidt mere af det end andre gange. Det er ligesom, der ligger inde ved siden af det, vi spiller, der er sådan et parallelt univers. Og nogle gange forstår man lidt mere af det end andre. Men altså, der er en strygekvartet, hvis man virkelig behandler det rigtigt. Så kan det blive så rent, at vinduerne baller nærmest. Det er sådan en helt fantastisk oplevelse. Du skal have det der tidlige musik. Ja, så meget skal du skille, fordi den her tone herovre, den holder jeg på plads i intonationen. Can you just put your... Prøv at spille. Ja, og derfor tror jeg, det er ikke nogen god... Ja, det er bedre at skifte finger. Men du kan høre på overtonerne, det er øjeblik, du spiller for tæt. Ja. Så forsvinder overtonerne, ikke? Samme sted. Det er et af de allermest gribende steder i hele kvartetten, det her. Lidt liv i hånden. Bare en lille smule vibrat. En lille smule. Det der. Og pulsen kører. Stop, den stemmer ikke. Prøv at se. Og det er også dig. Stop. Play. Og din tone. Out. Den er en lille kvart svingning for høj.
wow, der er den. Ja. Altså, fordi der ligger det der lange sidst derovre, så skal der tempereres helt utroligt. Og det vil sige, at nogle gange, når I har det, det er ikke der føles, det føles ikke rigtigt, men det er det. Og det er fantastisk, når man hører den der helt rene lyd, samtidig med det har det der helt enormt introvert. Men alle de rigtig gode strygekvartetter, de gør det per automatik. Men det må have kostet, og det har kostet timer, hundredvis af timer at nå derfrem til. Det er en del af vores raffinerede håndværk. Det er bare det, det er helt godt. Vi skal have en fornemmelse af, at vi samler det hele. Vi samler klangen, vi samler følelser, vi vil det samme. Så kan det være en fordel at have en fornemmelse af, at vi har et eller andet, næsten en i vores egen lille personlige katedral herinde i midten af ensemblet, og det er den, vi spiller ind i. Vi er derinde. Det kan også psykologisk være utrolig godt, at man spiller ind til det der. Det er noget, vi gør sammen derinde. Det styrker ensemblet, specielt hvis der er lidt nerver på. Have a feeling you are playing into the center of the ensemble. Everybody plays into the middle of the ensemble, the most beautiful. No pressing, but beautiful. Når vi skulle lave det stemningsfuldt, så skulle vi jo næsten sidde i et mørkt lokale og spillet, og så inde i midten stod der bare et lille stearinlys, og det er det, vi samles om. Det er det centrum i det. Den åben. Warm. Now en af de ting, jeg er meget, meget optaget af, det er, at glæden skal være der hele tiden. Glæden ved det. Simpelthen, vi glæder os. Altså, fordi det øjeblik, vi glæder os, så frygter vi heller ikke så meget, og så kommer vi bedre igennem. Og så er det jo et sjovt. Virkelig opleve efterslagene, og det er sjovt at spille dem, og det svinger. Det er sjovt at spille kammermusik. Det er sjovt at finde de der forskellige lag, der er i det. Og grave ned og se, hvor meget stærkt emotionelt man kan bringe ud af det. Og så give det sin personlige. Og glæden ved at opleve det, det er fantastisk. Ja, og spil lige. Hvad skal der ske? Så lige den der pause, den er så levende. Endnu mere uartige drenge i matrostøj. I gang med Nielsens G-mol kvartet, og det må jeg tror det er det femte eller sjette ensemble, tror jeg, jeg arbejder med det. Og de lyder altså forskelligt alligevel hver gang. Selvfølgelig er der sådan en stor form over det, som jeg er ret sikker på, at jeg altid vil kunne høre, okay, det, jeg godt høre, at de har været igennem der. Det er lidt med, hvordan vi
vi har noget tempo, eller det er lidt med, hvordan vi har et udtryk her og der. Men det er også sådan, at de, og det gør jeg en stor, jeg sætter en stor ære i, og at hvert ensemble også får sin personlighed. Og det er sådan lidt med, det er vel derfor, at den klassiske musik i det hele taget lever trods alt så godt, som den gør i dag. At man har de der værker, og man har en tradition, det er sådan, man og vi kan føre traditionen helt tilbage, altså ved min Nielsens G-mål der kan jeg jo, en af mine gamle lærere, Erling Blok, har jo spillet Karen Nielsen, for Karen Nielsen har oplevet det. Man har traditionen, men hvis det så bare er det, så bliver det sådan et eller andet noget formelt, der skal være i orden. Det skal være der, men man skal også se det med hver generations nye øjne. Jeg lærer dem traditionen, men jeg hjælper dem også med at nytænke det. Også med selve ensemblets personlige øjne. Ja. It's not a matter. Det er ikke et spørgsmål om at spille kraftigt. Det er et spørgsmål om at spille så utroligt lækkert, som I kan. Og virkelig kælent. Ja, netop. Det skal være som altså to virkelig kattekillinger. Den klinger ikke særlig spændende, den der fire finger der. Kan du det, da da da, gør lidt ud af den. Rigtig godt at have den der sparring. Det er vel sådan i det hele taget undervisningssituationen er her på konservatoriet. Ikke? Det starter med ganske gedigen gammeldags mesterlærer, hvor jeg med instrument i hånden fortæller dem, hvordan de skal gøre, og de kopierer, og så gradvist så begynder deres personlighed at komme, og så bliver jeg mere coach og mentor. Ja, altså kan de næsten være næsten døjret? Ja, så de har yep, så de er enormt spændstige. Han kan også arbejde meget i billeder. Det er ligesom, han ser ligesom det der færdige maleri for sig. Og så er det ligesom, han begynder at om hvilke penselstrøg skal vi bruge her, og hvilke farver, og sådan. Så det på den måde, at man kan mærke, at han ser det for sig. Kunne man forestille sig, at det er sådan, man lader øjnene glide ud over en landsby. En virkelig en yndig landsby, og der er græs på taget, og sådan lodi, der kommer lidt røg op af skorstenen. Og jamen altså, ja, Hobitrup, måske. Det er et landsbymaleri, som den åbner, og der er intet farligt i det. Det er idyl. Sådan. Ja, jeg tror det er så mere den, og så, fordi så åbner I den mere. Det er med Nordic, som skal have deres debut snart, og i et program, som vi har været ret grundigt igennem, og som de har arbejdet med, og som vi har arbejdet med i lang tid. Det er jo små, bitte fine ting. Men de er hele tiden med til, at de løfter sig lidt hele tiden. Der er nogle steder, de egentlig gerne vil noget andet end det, jeg vil, og så prøver jeg at presse lidt på, og de insisterer lidt på deres, og så ud af det, så tror jeg alligevel, der kommer en eller anden syntese, som er rigtig. Vi diskuterede også lidt i dag lidt med tempoet i første satsen af Grieg, altså når den først går i gang i Allegro agitatoet. At man måske ikke har det fulde tempo, men man bruger det til at komme fremad. Men jeg synes i hvert fald i deres version i dag, at den mistede en lille smule af den der dirrende uro, der skal være. Og det har det for snakket. Den er jo utrolig
spændt og nervøs start, der ligger i det. Det er altså ligesom om, I starter under det tempo, som I spiller den i. Jamen, det er for at kunne bygge noget. Ja, men altså, I når jeres rigtige tempo omkring 10-11 takter før A. Ja, det er helt bevidst. Ja, det virker en lille smule sløvt, synes jeg. Det er da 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 da. Ja. Fordi det bygger op, fordi det ja. Er enormt stressende, fordi den er hele tiden. Ja. Det er fedt, at den starter, fordi det går hele tiden. Altså. Det er hurtigt. Og så når vi. Ja, okay. Men du bare er det samme hele vejen. Det virker en lille smule sløvt. Og for mig virker den starter bare enormt hurtigt. Da, ja, da, kan de. Det lyder da, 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 da. Okay. De, ja, da, da, de. Tim ved også, at det er nu, vi skal fjerne fokus fra det tekniske, altså når vi skal op på scenen. Ja. Så det der med, når man sidder på scenen, og sådan, så skal man ikke sidde og tænke teknik. Altså, man bare stå på, det er der. Mm. Og så er det netop begyndt at tænke mere på billeder, og på netop rokroppen, og altså alt det, der gør musikken levende og giver det sjæl, altså frem for teknik. Altid forestil dig, hvordan du vil synge. Så meget tid har stemmen brug for at lave springene. Ja, jeg tror så, at jeg vil bruge andre. Smukt. Og du rækker den lige over til hende, ikke også? Så den er spændende hen til hende. Altså ofte i strygkvartetter, så er det den samme figur, som ligesom kommer rundt til alle stemmer. Man viser fysisk, at ligesom okay, kigge over på Lea, og Lea kigger over på Mads, og Mads kigger på Daniel. Eller man starter i den dynamik, den anden slutter i, så det ligesom... Ja, det er også meget vigtigt. Jeg tror man ligesom bare har en kontakt. Ja. Så det er bare så man nemmer at spille på samme måde. Man kan se i øjnene, hvordan de spiller. Ja, det er perfekt. Der må endelig ikke være noget hul imellem. Altså hvis man skal give en tone videre, så skal den bare helt over. Sådan at Lea kan fortsætte præcis den samme tone. Fremragende spillet. Han kender os jo også så godt, så han ved, hvad han skal sige til hver enkelt, og hvad han måske skal sige til Daniel, for at det løfter gruppen, og hvad han skal sige til Heidrun, for at det løfter. Ja. Altså, så det er jo... Det er jo også det, at han kender også hver enkelt så godt. Altså, han ved også, hvad han ikke skal sige til os. Han har været der mange gange selv. Det er også det, der gør ham så god. Altså, jeg har både oplevet succeserne, men jeg har sørme også oplevet nederlagene, ikke? Det er der, hvor jeg simpelthen jeg kunne ikke forstå, at jeg underpræsterede. Det var ikke den succes, det skulle have været. Det var det jo nede i maskinrummet. Altså, der kunne jeg det, som det skulle være. Men af en eller anden grund, så kunne jeg det ikke i situationen. Og det tror jeg, mange musikere oplever. Så det man hele tiden skal arbejde på, det er at tage trygheden for øverummet med ind på scenen. Og der er altså det der. Så snart man har lært noget, og man kan det, sådan, så 50% nede i maskinerummet, og 50% op i flow, hvor du øver lange for. Man kan bygge det op, når man laver sådan en sats. Man kan jo tage den, man kan jo sætte en metronom på, og så trin for trin for trin for trin bygge det op. Men hele tiden fokus ligger på det, der er nemt for hjernen. Det, hvor vi føler noget, så vi hele tiden relaterer til det udtryk, der er i musikken. I stedet for, at det er ubehageligt, og lyset er skarpt, og kan jeg nu klare det, og frygt for, om jeg laver fejl. Det gør du jo ikke, når du er i flow. Men det øjeblik, du frygter, at du laver fejl, så laver du det, og så sker det. Man kan sådan illustrere det sådan. Vi har hjernen her, og vi har musikken her. Så kører vi.
Så sker der et lille uheld, så står hjernen stille og ærger sig, og musikken kører videre. Og så sker der et nyt uheld, og så kommer det der pludselig. Så mister man mister grebet om det. Vi er meget forskellige. Altså, der er jo også andre, jeg kender, som faktisk har det meget, meget godt ved at komme op under pres og præstere bedre. Men de fleste af os har det der, at vi vil godt føle os trygge på scenen. Man kan se det i sportskampe, i håndboldkampe, i tenniskampe, fodbold. Okay, selvfølgelig er der altid det. Vi har jo ikke en modstander på den måde, udover at vi må bare ikke lave fejl. Og modstanderen kan være uforudsigelig. Men det øjeblik, man er nede, så drejer det sig om at komme tilbage til konceptet. Kom tilbage til det, vi ved, vi kan. Stole på, vi har forberedt os. De fleste i dag, musikere, de øver sig faktisk rigtig meget. Man snakker om de der berømte 10.000 timer, jeg vil vædde på, at mange af dem, det er 20.000. Det der virkelig at kunne komme ind, og du ved bare, at det der, og det er det, ja, ja, du kan næsten fysisk mærke, at det er rigtigt, så kører det. Nåede jeg mit mål med Nordic? Ja, det tror jeg egentlig, men det var ikke den direkte vej, jeg havde set. Til gengæld vil jeg sige med Nordic, at jeg nåede virkelig mit mål med at lave en profil af ensemblet. De har en meget lysende, lyrisk klang. Når de spiller rigtig godt, så har de også en dybde i deres spil. Og jeg synes, i det ensemble nu, at alle fires personlighed kommer til ord, samtidig med, at der virkelig er et helt tight, tæt ensemble opfattelse af det. Der er ingen tvivl om, at Nordic nu, de står på egen ben, og jeg har fået et meget, meget fint bevis på det. For vi har lavet en indspilning af Nancy Dalbergs strygekvartetter, og der var meget, meget lidt tid til, at jeg kunne arbejde med dem. De selvindstuderede det stort set, og så var der nogle ganske få nogle justeringer, jeg skulle lave. Og det er jeg meget, meget stolt over. Og det er jo det allerbedste. Hvis læreren bliver overflødig, så er målet nået. Afslut de fjerde lige lidt ind over, så de kommer sammen. Takter 5 og 5. Helt sanser. Måske, eller det ved jeg ikke. Det er nærmest det samme. Jeg spiller kvinde. Okay. Det ved jeg ikke. I bliver lidt klogere, ikke? Ja, ja, ja. Mm. Og det er, altså, jeg tror det er dig, der sætter, fordi jeg synes, det er ret smukt i den første af takterne, at Heidun har den her rum, så overtager du, i takt 3, du får fjerdedelsbevægelsen. Jo. Ja, at der driver den der lille smule fremad, og så følger I med, så kommer flowet. Jeg oplevede den der helt ubeskrivelige lykkefølelse, når man spiller, og alt er rigtigt, og det lykkes, og du får... Det er næsten uforklarligt, og der er jo intet større end... Altså, jeg tror faktisk, det er sådan, at kærlighed og musik, kammermusik, altså... Det er vel næsten de to største ting i verden. Jeg tror også, at verden vil se meget bedre ud, hvis det bliver dyrket lidt mere kærlighed og musik.